Nu får vi lige besøg af, eller det har vi haft hele tiden. Men nu får vi lov til at høre både Skovlund og Svæve Kæmpes ungdomsråd. Og vi vil starte med at synge en sang af Michael Bøjsen, der hedder Luk julefred lidt. Og jeg skal lige vende jer til en anden volume, tror jeg. Opstil lige høreapparatet der.